Helt konkret så arbejder jeg med projektledelse. Jeg laver projektplaner, økonomi og jura i forbindelse med udvikling af en stor ny applikation til en stor statslig kunde, som har det formål at kunne håndtere udbetaling af EU-midler til landmænd. Jeg tror, det, der har overrasket mig allermest positivt i CGI, er mængden af handlefrihed, man selv har. Der bliver lyttet meget til en, man bliver hørt. Man er ikke bare et nummer i en række, der bliver kastet rundt mellem afdelinger. Når jeg ikke er på arbejde, så har jeg mange interesser inden for sportens verden. Jeg kan rigtig godt lide fodbold og cykling. Jeg kan godt lide at dyrke fysisk træning, fordi det giver mig noget frihed til at være mig selv. Jeg får råderum til at kunne have en eller anden form for meditation og at glemme omverdenen og i virkeligheden bare have fokus på mig selv og min krop. Jeg har også et hyggefodboldhold, jeg spiller på, og der er det lige så vigtigt, at man kan få en øl i omklædningsrummet, som at man vinder ude på banen. En god dag på arbejde er, når vi har slået et stort brød op og lavet en meget ambitiøs plan, og at vi ved, at der skal meget til i timen for at vi lykkes, og vi så rent faktisk gør det og får en tilbagemelding fra kunden om, at de er meget tilfredse med det, vi har opnået.